fester er vi godt nok havnet i en fest. Jeg fatter bare ikke, hvordan de får råd til at holde en fest i så fine lokaler. Om de låner dem til 0 kroner. Du skal fandme da ikke bilde med ind, at de låner dem til 0 kroner. Hobo er blok, har jeg selv hørt. Hvor fanden har du hørt sådan noget bagl fra? Jamen for Jan eller Jan Kampist. Jens, Flemming, Hans i Palle eller Kåre. Tak for at præge rundt fra din klovn. Skål da! Skål! Skål! Og det sker så bare ikke, det der. Hvad snakker du om? Ja, de bare sådan uden virke andre dage hen i sommerferie. Det kan de fandme da ikke tillade sig. Jo, måske kunne de godt tænke sig at se på andet end Røgle og omegn. Det kan fandme da godt være, men vi mangler sgu da Martin til at drikke nogle bajer med. Og Tove må vi da ikke glemme, når hun sådan vimser rundt i en bikini. Det er bare et dejligt syn. Du ser træt ud, Tove. Skal jeg holde dine bryster? Så, nu skal vi fandme have en overdrik. Tosset med gin og tonic. Og så ved du nok, hende Tove der. Hun er helt vild med hvidvin. Hvad fanden ved du det fra? Jo, ser du. Uro af campingplads. Blev hun så fuld, at hun bare sødt og grint ud af toiletvinduet. Og Martin måtte selv passe den bedre og op det egen. Det har han fandme da godt af. Det mangler sgu da også bare. Tove passer da altid selv både hus og børn, mens Martin råder med gamle bil. Jo, men han er også bolig, indkørsel, kælder, ny terrasse, buffetsæt og lige af have. Ja, de har fandme da altid så travlt med deres mande, børn og hunde og familie og hvad ved jeg. Skål. Skål. Skål da. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg kan falde søvn i nat. Og toast, det er lidt uhyggeligt nok for mig, det her. Ja, din kylling. Vi er da bare til fest ved Tove og Martin. Det bliver da altid så går så vildt til, at vi vælter om kul af Michelle. Jamen, det er fordi, jeg ikke skal sove min egen seng i nat. Ja. Det er sgu da ellers sådan en god luftmadras ud fra Jyskau. Nå, men så sover jeg som et bedre barn. Og den anden side vil jeg godt nok holde med morgen, for jeg har hørt det tit at holde sådan en madras om en nat. Skål. Skål da! Og så var de fandme så trods at de kører helt til Italien i sommerferie i år. Og hvad var det ellers bare så skønt hjemme? Kan jeg vide, hvordan Martin... Skal jeg vide, hvordan Martin har kunne klare den lange køretur med de store boller? Det må du fandme da nok sige. Han gik L6 alle kun ned over kampen. Det er næsten som om han havde skidt i bag. Ja, og så ved du jo nok, at de fik en havskab over campingvognen. Og det kostede næsten 1 million at få repareret. Ej, det kan du da sige det selv, at det ikke har. Et nyt tag over campingvogn kan aldrig koste så meget. Om de så har fået lået blegulå. Nå, men ikke nok med det. At bilen gik også i stykker undervejs hjem. De er fandme da også kun mekanikere, der kan finde over at køre så langt i en folkevogn. Skål da! Alle festfester er vi godt nok havnet i en fest. Vi vil have bajer nu. Vi vil have bajer nu. Vi vil have bajer nu. Det er bare volderhyggeligt med en sving om nu. Du har fandme den knald i hat, mand. Tøvs du ikke, vi har fået motion nok for i dag. Jeg er fuldstændig sandblæst i at halse tørst. Nej, lad mig få en bajer med. Skål og tillykke. Skål og tillykke.